Hej og velkommen til det her webinar, hvor vi skal tale om retreats, hvad der er, der gør, at det virker, og hvad det egentlig er, man kan få ud af dem. Der vil være god tid til spørgsmål, og dig, som ser det her på replay, du kan altid kontakte mig. Sidste slide har alle mine kontaktoplysninger, så tøv ikke med at ringe eller skrive til mig, hvis du har nogle spørgsmål. Men jeg vil starte med at gennemgå via nogle slides en kort præsentation af retreats og mit retreat på Mallorca, og så tager vi spørgsmålene derefter. Så mine slides vil jeg lige starte med at dele med jer. Godt. Det vi skal i aften, det er, at jeg vil starte med at fortælle lidt om, hvorfor det egentlig er, at jeg overhovedet er kommet i gang med at lave retreats, hvad det handler om. Så vil jeg gå ind på 3 forskellige typer udbytte, man kan få ved at tage på retreat, og hvorfor det egentlig er, det virker at tage på retreat. Og til sidst så er der rigtig god tid til, I kan spørge løs. Hvorfor jeg laver retreats? Jo, jeg har været selvstændig de sidste 16 år, 17 snart, og det har egentlig gået mig meget godt, og jeg har nyt hvad jeg har lavet. Som psykolog har jeg jo kunnet arbejde både med gode individuelle samtaler, både terapi og coaching. Jeg har været ude i organisationer og lavet workshops og undervise, og jeg har lavet nogle spændende supervisioner også. Og det er sådan set kørt ganske udmærket. Jeg har ikke haft noget at klage over, for jeg har lavet det, jeg elskede, og jeg har endda lavet det som selvstændig. Men jeg følte alligevel, at jeg manglede noget. Jeg søgte noget mere. Det fag, jeg arbejder indenfor, kan man sige klassisk set, der er selvfølgelig masser af undtagelser, godt være rimelig lokalt. Altså enten at man arbejder og har en praksis, eller har en klinik. Jeg har et kontor i Hellerup, som ligesom er min base. Og så er man ude i organisationer også i det danske land typisk. Men jeg har en baggrund, hvor jeg har rejst rigtig meget. Jeg kommer fra en flyverfamilie og har fået enormt mange gode erfaringer med mig fra at rejse. Som er en lidt anden verden, end at træde ind i en psykologverden, både på Københavns Universitet og efterfølgende. Men rejser har altid været min inspiration, og jeg har gået sådan og tykket lidt på, hvordan kan jeg få noget af det, jeg skabte af, noget af det, der altid har inspireret mig, med ind i mit virke. Fordi jeg jo hjælper folk med at udvikle sig personligt, med at genfinde deres drivkraft, og deri tænker jeg, at der må være noget at hente her. Da jeg begyndte for cirka 10 år siden at tage på retreats, især på Bali, der har jeg taget en del retreats, der begyndte der sådan at plante et frø, for jeg kunne mærke, at det her med retreats, tage på retreats, var en anden måde at rejse på, end det jeg havde gjort før. Det var en måde, hvor man fik tempoet helt ud af både rejsen og af hverdagen, og fik kontakt til nogle ting, som jeg ellers ikke ville få kontakt med i hverdagen. Jeg havde en helt anden ro, og jeg kunne mærke, at der var en masse, der åbnede sig op for mig. Det, jeg også synes var udfordringen, det var, at man stod meget alene. Det var i hvert fald min oplevelse med de retreats, jeg var på, som var klassiske retreats med yoga og god mad og gode aktiviteter. Men jeg stod faktisk meget alene med alle mine tanker. Så var der nogen, man var afsted med, men det blev lidt løse snakke omkring de ting, man gik og overvejede. Selvfølgelig meningsfulde snakke, for det man kan ikke undgå at få meningsfulde snakke sammen med dem, man er på retreat med, og dem, man møder på sine rejser. Men det var jo ikke struktureret. Så jeg måtte finde min egen måde at arbejde med mig selv på, når jeg var afsted. Og nu er jeg jo heldigvis en lille smule arbejdsskadet, så jeg har jo min dagbog med og skriver en masse i det. Men jeg synes stadig godt, at der kunne komme mere ind i det her retreat-koncept, for at man kunne få det fulde udbytte af det. Så jeg fandt et retreat, der hed Follow Your Dream, som netop havde et workshop-element, hvor man arbejdede med, hvad det var for nogle drømme, man havde, og hvordan man kunne følge dem. Og det var super interessant, fordi det begyndte at ramme noget af det, jeg tænkte, retreats generelt manglede. Men workshopsene, synes jeg måske ikke var helt struktureret nok, havde måske ikke helt den faglige dybde, som jeg selv arbejdede med, uden at skulle tro det for meget med mit eget horn, men den, kan man sige, professionalisme, som jeg har arbejdet med de sidste mange år, synes jeg ikke, jeg fandt i det workshop. Så jeg gjorde faktisk det, at jeg lavede en aftale med ham, der havde retreatcenteret på Bali, og spurgte om ikke jeg kunne hjælpe med at lave de workshops, sådan så jeg kunne også prøve af at lave retreats og se om ikke det, som jeg nu havde gået og tænkt på i nogle år, kunne give mening at gøre i praksis. Det fik vi heldigvis lavet en aftale om, og i 2023, efter corona, det var lige inden corona, vi fik lavet en aftale, så der måtte lige gå et par år i hvert fald, hvor jeg kunne varme op til at komme i gang, men kom så ud til Bali og faciliterede det her retreat sammen med ejeren i 23. Og det gik jo over al forventning, eller jeg vil snarere sige, det gik
til den forventning, jeg havde til det, for jeg kunne virkelig se, at der var noget at hente der, i at arbejde sådan rimelig struktureret, hver dag en lille smule, kan man sige, workshop-agtigt, og kombinere det med nogle walk and talks, kombinere det med noget wellness, noget yoga, noget en massage endda, så man mærker kroppen igen. Den kombination kunne jeg se var rigtig stærk, så det var virkelig et vendepunkt for mig. Både at beslutte at gøre det, men også rent faktisk få prøvet af og se, at der var noget om snakken, eller der var noget bag de tanker og idéer, jeg havde. Så jeg begyndte at tænke, det her, det skal jeg altså i gang med. Det skal være en ekstra ting inden for det, jeg laver derhjemme. Og det, der sådan gjorde, at jeg holdt mig lidt tilbage, det var, at jeg tænkte, det er alligevel også lidt stort at skulle til at lave retreats i udlandet, og er det måske lidt urealistisk? For jeg kendte ikke nogen inden for mit fag, som kombinerer workshops ud fra en psykologfaglighed sammen med at tage på retreat på udlandet med wellness og med yoga. Jeg kendte ikke nogen, som gjorde det på den måde, som jeg gerne ville gøre det. Men sådan noget skal jo helst ikke stoppe en. Men det har det jo alligevel gjort, det må jeg jo erkende. Det tager bare noget tid, det kender du nok også godt selv, at komme dertil, hvor man siger, nu gør jeg det. For jeg havde simpelthen for svært ved at slippe det. Så jeg besluttede mig så for, at nu skulle det være, og koste hvad det ville. Og så gik jeg ellers i gang med at planlægge det i løbet af 24, og i 25 afholdt jeg så mit første retreat på Mallorca. Og det var igen alt det, jeg håbede på, at det kunne være, og derfor gør jeg det igen i år. Så det jeg fandt frem til, bare lige kort opsummeret, det var, at der var noget meget powerful, jeg plejer selv at kalde det en virkelig god cocktail af sådan det mere akademiske, faglige sammen med alt det, som et retreat byder på. Så det var ligesom det, kan man sige, det sweet point, jeg fandt i det. Så hvad er det, man får ud af det, hvis vi sådan lige skal prøve at hæve os lidt op igen og kigge på retreats? Jamen et retreat handler rigtig meget om at give klarhed. Hvad er det, der er vigtigt for mig lige nu? Og man kan sige, at man kommer afsted, og der er ro, men ro er ikke målet. Ro er metoden. Og man kan sige, at formålet er at komme hjem til sig selv og genfinde sin drivkraft og sin retning. I hvert fald det retreat, jeg holder. Så klarhed er helt klart en af de vigtige udbytter i forhold til, hvad man kan tage med sig hjem igen. Går du ind og kigger på min hjemmeside, så vil du kunne se mange flere ord på, hvad du kan tage med dig, hvilke resultater du kunne forvente at få med dig. Jeg vil ikke gå ind i detaljer, men bare lige tage det overordnet her. Tilbage til klarhed. Når vi snakker klarhed, taler vi selvfølgelig også værdier. Et er at have tid til at lytte til sig selv og kunne tænke tanken, som du måske har gået lidt omkring til ende, og finde ud af, hvad handler det her egentlig om? Hvad er det egentlig, der betyder noget for mig? Men det er også selve værdiarbejdet, som vi laver i workshopsene, hvor du får sat ord på, hvad det er, der betyder noget for dig, som er med til at skabe den klarhed. Så er der selvfølgelig også kontakten med dig selv. Den her følelse af at kunne mærke sig selv igen. Det kan vi bedst, når vi får ro på, og vores nervesystem ligesom falder til ro. Og det gør det et sted, som i hvert fald det sted, jeg har fundet på Mallorca, hvor vi er helt isoleret i bjergene, og der er fuldstændig ro. Og det, du hører mest af, det er påfuglene oppe i bjergenes lyd, og det er ganske hyggeligt. Og det vi kan her, det er at fokusere på dig, ikke? Så du kan genskabe den kontakt. Du får tid til at værne om dig selv, om at nære dig selv, ikke? Og du går ind i at lade dig inspirere, både af din omgivelse, af din tid, af roen, men også af de andre mennesker, der er på det retreat. Og forhåbentlig også af de workshops, som vi holder, som også støtter dig i at genfinde den kontakt. Hvor vi starter med at arbejde med det på et mere abstrakt plan og tale om værdier og personlige barrierer, og så bliver vi mere og mere konkrete, sådan så at du kan begynde at handle på den genskabte kontakt, du har fået med dig selv. Den tredje type udbytte er mod. Det mod er typisk resultatet af alt det, vi gør her. Altså mod til at kunne tage det næste skridt ud fra et stærkt fundament. Ikke bare ud fra, nu er det her, jeg vil gøre, nu skal jeg også træffe en beslutning videre. Det er jo sådan, vi godt nogle gange kan gøre det, hvis det skal gå lidt stærkere. Vi bliver trætte af at gå rundt om varme grød, fordi vi ikke helt kan beslutte os. Sådan har jeg det i hvert fald nogle gange. Men det her med at have givet dig selv tiden til at komme helt ind i dine egne værdier, det der virkelig betyder noget for dig, finde ud af, hvad er noget ydre, hvad er indre, hvad er reelt vigtigt for mig, og derfra at kunne sætte nogle stærke mål og lave en solid handlingsplan. Det er faktisk med til at øge vores mod
fordi vi handler værdibaseret, i stedet for at handle ud fra frygt, eller handle ud fra andres forventninger, eller handle ud fra nogle normer eller standarder. Når vi handler værdibaseret, har vi også mulighed for at handle mere modent. Modigt, mener jeg også modent. Fordi at vi bedre kan håndtere modstand, når vi arbejder værdibaseret, når vi prøver at skabe en forandring ud for noget, der virkelig betyder noget for os. Så står vi stærkere i det, vi står mere vedholdende i det. Det øjeblik, vi er indre motiveret, er der masser af forskning, der tyder på, at vi viser, at vi rent faktisk er mere vedholdende, og vi mindre lader os falde ved pinden. Så det er altså et enormt stærkt fundament for at udvise det mod, der skal til tit for at skabe en forandring. Det kan være både store og små forandringer. Det behøver ikke at være, nu skal jeg ud og have et helt nyt arbejdsliv. Det er også nogle gange modet til at sætte grænser over for sig selv, så man får den fritid, man nu har lovet sig selv, man faktisk har brug for, der hvor man er kommet i karrieren, for eksempel. Og det vi også lige skal nå ind om her i forhold til de her udbytter, det er, hvad er det, der sådan overordnet gør, at det her virker. Og derfor har jeg lyst til at citere Einstein, hvor han siger, at vi kan ikke løse vores problemer med samme bevidsthed, som skabte dem. Og det handler selvfølgelig om den ramme, som vi er i, når vi tager på retreat. Vi bryder den bevidsthed, som vi er i til dagligt. Vi prøver ikke at løse problemet i samme, eller løse det liv, vi gerne vil ændre, i samme tempo, som vi lever livet. Vi får simpelthen taget os selv lidt ud af ligningen, så vi kan se tingene lidt mere fra en distance. Og når jeg siger distance, så er det selvfølgelig både fysisk, det er også i form af et perspektiv. Det er et perspektiv, man generelt også får ved at rejse, men også ved, at vi tager os ud og faktisk har fokus på os selv, når vi er på et retreat. Men også en distance til vanetænkning. En distance til de lavpraktiske barrierer i vores hverdag, som gør, at vi tit bliver forstyrret i den forandring, vi går i gang med at skabe, eller den tanke, vi begynder faktisk at handle på, eller begynder at tage lidt mere alvorligt, så kan vi hurtigt blive afbrudt af, nu skal vi også lige have aftensmaden klar, og jeg har forresten også lige den her aftale osv. Hvor her, der er vores kalender strippet for den slags, og er totalt fokuseret på, at du kommer et sted hen, hvor at du får ageret ud fra det, der betyder noget for dig. Så på den måde får vi simpelthen taget os ud af den bevidsthed, som vi ellers godt kan komme til at sidde lidt fast i. Derudover, så er du også afsted med ligesindede. Folk, der faktisk er i samme proces, og enten støtter dig og løfter dig i nogle af de forandringer, du ønsker at skabe, eller måske endda udfordrer dig en smule og stiller nogle spørgsmål, du ikke selv havde tænkt over, hvilket jo også er med til, at det her virker, og du sidder ikke alene med det. Det her bliver ikke bare båret af viljestyrke. Det bliver båret af både noget fællesskab, men også noget struktur hen imod noget, som du selv så kan bære videre, når du kommer hjem igen. Mit Mallorca Retreat, hvem er det egentlig for? Jamen det er for ledere og specialister, og her mener jeg også selvstændige, altså folk, som er et godt sted i jeres arbejdsliv, typisk midt i arbejdslivet, som er kommet til et punkt, hvor I tænker, er det? Eller er der måske noget mere, jeg vil? Eller er der noget retningsskifte, jeg har lyst til? Er der noget, der skuer? Er der noget, der kalder? Det kan være et større skift, det kan være en lille regulering, det kan være en større regulering. Det behøver på ingen måde at være nyt job, vi taler om, men hvordan er det, vi finder os selv i den rolle, vi har? Det kan også være, at vi skal finde os selv i en lidt anden rolle i den arbejdssammenhæng, vi er i. Som du kan høre, jeg pinder det ikke ned på en bestemt ting, men det handler mere om, hvor du er henne i dit liv og arbejdsliv. Hvor det typisk er dem, der kommer til mig, er et sted midt i livet, hvor de faktisk har klaret sig meget godt et stykke hen ad vejen, men tænker, okay, jeg kan ikke blive ved med at lade mig blive motiveret af det samme, jeg blev motiveret for tidligt i mit arbejdsliv, da jeg var yngre, hvor jeg ikke havde de samme forpligtelser måske, eller det kan også være, at du er et sted, hvor du er blevet lidt mere fri igen, efter at have forpligtelser og små børn. Så uanset hvad, så er du måske ved at skifte en livsfase og begynde at tænke lidt over, hvad er det egentlig, jeg vil, der hvor jeg er i mit liv lige nu. Det er som sagt ikke en ferie. Det er uden tvivl wellness. Vi har også noget yoga med, og noget massage, og noget god mad, og nogle skønne gåture. Men det er nok hellere vil kalde for et støttet vendepunkt. Altså en mulighed for, at du kan genfinde dig selv. Så vi arbejder altså mere med at skabe transformation, end at holde ferie, selvom det også vil føles som en ferie. Og det, der gør det særligt, det er, at vi har den struktur, der opbygger fra at tale om værdier og barrierer,
til at kunne tale om mere realistiske målsætninger og handlingsplan ud fra en psykologisk metode, men også ud fra en menneskelig dybde, der gør, at vi kommer, kan man sige, mere eksistentielt til bunds i nogle af de ting, som du måske går og bakser med. Derudover har vi også en stilhed, som du ser. Vi har simpelthen næsten et helt døgn med stilhed, som jeg selvfølgelig guider dig igennem, så du får mest muligt ud af det. Men det kan nemlig også noget særligt, og det er også med til at skabe den dybde, som vi ikke finder i vores hverdag. Typisk i hvert fald. Så kort sagt, så er retreatet, som jeg afholder her, det er samme sted som sidste år, på Mallorca. Det var et fantastisk dejligt sted med en fantastisk ro, så det er et sted, jeg varmt kan anbefale. Det er den 31. maj til den 4. juni. 5 dage, hvor vi arbejder fokuseret. Og så kommer der grundlovsdag den 5. juni. Og det giver jo så en forlænget weekend, hvis du gerne vil blive på Mallorca og have lidt tid for dig selv, eller måske mødes med familie eller venner. Det er selvfølgelig helt op til dig, om du vil hjem direkte efter, eller hvad du gør, men det giver i hvert fald en mulighed for at lige at forlænge turen en lille smule, og kombinere både det at arbejde med dig selv, måske med noget andet. Du kan finde alle detaljerne inde på min hjemmeside, og du kan komme direkte ind på siden om retreatet ved at trykke ungar.dk/retreat. Og lige nu, og grunden til at jeg også holder det her webinar, så er der en early bird, som varer frem til lørdag. Nu på lørdag, den 31.1. Så der er stadig lige et par dage til at tænke over det og mærke, om det her lander godt hos dig. Og det er jo ligesom det, der er formålet med den her aften, det er, at du får lidt info, så du kan mærke efter, om det her kunne være det rette for dig. Vi skal til at åbne op for nogle spørgsmål, men for jer, som ikke er med til det og hører replay, det kan også være, at du hører det replay efter early birden er overskredet, men du finder som sagt alle detaljerne inde på min hjemmeside. Så kontakt mig, hvis der er noget, du vil vide, hvis der er noget, du vil spørge om, hvis der er den mindste smule, du er i tvivl om, så kan du finde alle mine oplysninger her. Kunne du tænke dig også bare at følge lidt med her den næste stykke tid, generelt om, hvad jeg skriver omkring det gode liv og arbejdsliv, og retreatet selvfølgelig, så er du også meget velkommen til at skrive dig op til min nyhedsbrev, og jeg vil elske også at møde dig inde på de sociale medier. Vi skal til at overgå til spørgsmål nu, så jeg vil stoppe optagelsen her og sige tak for nu til dig, der har lyttet med på replay, og så fortsætter vi herfra. Hej så længe.